Jeg vil lave et bevis for ligning for en ret linje ved hjælp af vektorregning, som hedder ax plus by plus c. Og den kan man bestemme, hvis man har et punkt P0 med koordinaterne x0, y0 og en normal vektor. Og så skal man også have et vilkårligt punkt, der hedder P, med koordinaterne x, y. Og så ud fra de to punkter kan du få en vektor, der hedder P0, P, som har koordinaterne x minus x0 og y minus y0. Og så for at bestemme ligningen, skal man så have præprodukt af den og en normal vektor. Som vi så kan sætte lige 0, fordi når præproduktet er to vektorer, som er ortogonale med hinanden, det giver 0. Og så n, det bliver så bestemt som en vektor med koordinaterne a og b. Det vil sige, at vi får et præprodukt, der hedder x minus x0 og y minus y0 prik a over b. Og det kan så omskrive ved at sige a gange x minus x0 plus b gange y minus y0. Og så vil vi så omskrive det ved at opløse parentesen. Og så vil vi omskrive igen for at få ax og by til at stå for sig selv. Og det er det egentlig det samme som C.